Rød 3 episoder, har jeg ikke regnet med, men okay. Æsken her. Det så dronning Anne ser om den der. Så nok så lidt længere væk, men vi kan lige se. Poster inside. Og så stiller den bare lidt længere væk. Et eller andet sted, måske. Og så hun står heroppe, jeg simpelthen. Jeg kan stille den deroppe. Så kan I se den. Sådan der, sådan lidt. Jeg skal ned. Hvis der er næste. Så med den. Så den her betaler. Den fra. Det står White Cat Bay. Skumtoftsbugten. Så tager vi lige flugten fra London. London Escape. Det var så lige det. Det var så lige det video, der var... Nej, ikke men det var så lige de ting, jeg vil lige vise jer. Udstillingen, figurerne, effekterne, kreaterne og æskerne. Ja, det var det. Så er det nok ikke mere at vise. Okay. Men hver det sæt jeg har her, skal man bruge 2 manualer. Men tak fordi I så med. Hej YouTube.